Du driller den. Driller du bobleren? Det er jeg til bobler. Nu kan den ikke. Nej. Ej, ikke ryst den, ikke ryst den. Den er sjov ud. Er den sjov? Ja. Haha. Skinner! Hvad det? Hvad det? Det er kameraet se den skinner. Ja, den skinner. Må kameraet se den skinner? Ja, den skinner. Se, den skinner. Ja, den skinner. Den skinner. Er den flot? Ja, den skinner. Nej. Se bobleren. Min bobler. Stor skinner. 2 skinner! Se, så er der en lille skinner og en stor skinner. Tror du, det er baby? Baby skinner! Det er faktisk skinner. Baby skinner.